gummien er det, der kan bruges. Ja. Det er nok det, der har lavest værdi. Ja. Og så er der muligvis PVC i. Det ved jeg ikke. Det er der nok. Altså, jeg tænker, at der er de fleste plasttyper i. Altså, det tænker jeg faktisk er. Noget mere end andet. Men det var tit, når det er, noget... Altså især for biler. Dem når du har pillet P1 og PP'en fra, så har du altså nogle ret værdifulde ting tilbage. Ja. Men du siger, at det kun er 15% af det. Ja. Det skal man have til at vurdere på, men hvad er det så mere, I smider i den shredder der? Ja. Det har I ikke analyseret, vel? Nej, fordi det bliver jo blandet i en stor bunke. Altså, så det er jo ikke engang sådan, at vi selekterer eller på nogen måde. Og det eneste, vi gør, det er jo selvfølgelig, at de hårde hvidevarer, de bliver kørt for sig. Ellers, og kølemøl. Men ellers så bliver resten sendt ind.